eens gedaan. Jamen, du har været der i 5 år. Du har brug for at sidde med nogle kollegaer og noget liv og komme lidt videre. Der er ikke nogen, der kan fortælle mig, hvad fanden der skete. Hun er væk! Jeg har spændt hende fast, hun har en sæle på. Der er nogen, der har taget hende. Der er en baby, der er blevet taget fra en vuggestue. Nina Nygaard, 11 måneder. Jeg ved heller ikke, hvad der er sket med Nina. Hele tiden så tænker jeg på, at der kunne være en sammenhæng imellem Ninas kidnapper og min datters forsvinden. Der var ingen sammenhæng. Den er i lyve. Der er en fejl i DNA-registeret. Vi taler formentlig om hundredvis af match, der aldrig er blevet registreret. Hvis DNA-systemet kan fejle i dag, så kunne du også gøre det dengang. Vi åbner Minna-sagen igen. Minnas kidnapper var eftersøgt for drabet på en ung pige i Frankrig. Kommandant Claire Bebin, service régional de la police judiciaire. Der er der Niels Skibsted. Ja. Astrid Oxlund. Hej. Hvad går du ud på? Det er en 5 år gammel sag. Din datter? Jeg drømmer stadigvæk en del om hende. Stop. Jeg tror stadigvæk, at Andrea er i livet.